Okay, vi skal finde den afledte funktion af f af x lige med 1 over x. Og til det der skal vi bruge 60-reglen. Og det første trin i 60-reglen, det er delta y. Og det findes med. Og så kan vi så putte vores egen funktion ind. Så skal vi så finde en fælles nævner for det her. Og så skal vi have sat den på en fælles sprækstreg. Sådan der. Så kan vi så se, at 1x0 går ud med 1x0. Sådan her. Og tilbage har vi minus plus h, og da minus er stærkere end plus, så kommer den til at hedde minus h over x0 plus h gange x0. Andet trin i 60-reglen, det er at finde differenskvotienten. Og den hedder delta y over h. Det gør vi ved, at vi har vores fundne delta y. Og den deler vi med h. Når man deler en brøk med et tal, så ganger man tallet, man deler med, op i nævneren. Og det gør vi også her. Og da vi har et h i både tæller og nævner, så går h ud med h. Og derfor kommer det til at hedde minus 1 over x0 gange x0 plus h. Tredje trin i 60-reglen er at finde vores differentialkvotient. Det gør man ved at lade h gå mod 0 i vores delta y over h. Det kommer i vores tilfælde til at hedde minus 1 over x0 gange x0 plus 0. Og da x0 plus 0 bare går ud, så kommer vores differentialkvotient til at hedde minus 1 over x0 i anden. Og da vi har valgt x0 tilfældigt, er den afledte funktion derfor gældende for alle x-værdier.